God give me style, God give me grace. God give me style, God give me grace. God put a smile on my face. God put the smile on my face. God make me shine like the sun. God make me shine like the sun. Thomas og Frederiks X Games dækning fra Norge. Hallo? Godmorgen. Hvad skal vi i dag? Kan du se det? Seriøst, vi skulle spise for en halv time siden. Vi har kørt igennem hele Lillehammer med åben skibox og Future skal på anlægget. Skal vi tjekke, om vi har X Games? X-File er også et godt program. Lige hurtige informationer. Vi bor i Lillehammer. Super lækker by. Jeg har selv gået på gymnasiet i Lillehammer, hvilket også gør, at jeg kender rigtig meget til Lillehammer. Det er mit andet hjem, og jeg kan meget om kulturen, folkene. Hvad skal man lave i Lillehammer? Der, hvor vi skal hen nu, det er Hagfjeld. Det er skibresortet. Det ligger 12 minutters kørsel fra Lillehammer, hvilket er rimelig unikt, at der ligger en så stor by tæt på et skibresort. Vildt det her. Med det her kort, så kan vi alt. Jeg skal have liftkort. Vil du bare have en dag? Nej. Kan jeg få fem? Kan vi få et lille sæsonkort? Det går bare for os, at vi ikke lige får introduceret os selv i går jo. Ja, altså første episode, der tager vi jo bare udgangspunkt i, at folk ved, hvem vi er. Ja. Thomas Strass, Frederik Højgaard. Altså grunden til, at vi er valgt, det er jo fordi, at vi har forstand på freestyle ski. Om noget. Hvis du spørger os, og hvis du spørger alle andre, ja. Så er det os. Vi er live. Velkommen til dagens episode. Hermed præsenterer Hagfjeldparken, og hvad den har at byde på. Hvem er egentlig sponsor her i parken? Jeg har ikke nogen idé. Vi er stadig ikke helt kommet til bunds i, hvem der er sponsoren her i parken. Det skal vi simpelthen lige... Hvem er sponsoren i parken? Hvem er den officielle sponsor her i parken? Det er Mountain Dew. Mountain Dew. Ja. Mountain Dew. Hvem ser du som vinder? Rikskabs. Kom ikke ham? Hagfjeld. Hagfjeld vinder? Ja. Hvad for mig? Det satser jeg også på. Hagfjeld vinder. Ja. Det er dem, der bliver ultimative vinder. De er den store vinder til sidst i det her arrangement. Ja. Det er en løgn. True. Og kæft, det er wise words. Men mor sagde, det var vigtigt at nævne Fackelmann. Han er aktuel, fordi der har været OL her i 1994. Ja. Her på bloggen er det vigtigt for os at highlight hverdagens helte. Og det er om nogen dem, der kører drengene op og ned med snescooter. Kan du ikke lige lynhurtigt forklare, hvorfor man skal stå op, når man kører snescooter? Jo, det er jo ligevægt. Vi har fået stjernebesøg. Hvis man lige kigger over skulderen på mig der. 3, 2, 1. Der ser vi selvfølgelig Sean White. Han er ankommet. Ja. Skal du køre den, ikke? Ja. Skal du teste bigger? Ja. Det er lille i støvler. Og du er også dansk! Han er dansker! Selvfølgelig er han dansk! Det er derfor! Selvfølgelig er han dansk! Vi skal op og sende live. X Games. Onsdag. Kvalifikation. Klokken 7. Det der sker nu, det er at Felix... Han er simpelthen til X Games. Og jeg har selvfølgelig fået et interview i boksbaren. Ja, okay. Felix, er du skuffet over det ingen som skadet seg i dag, så du ikke kjører? Ja, jeg skulle jo ønske at i hvert fall tre stykker tok korsbåndet sitt. Ja. Det er jo en sport man vil vinne, og alt handler om å vinne, så klart skulle jeg ønske at noen tok korsbåndet sitt, så jeg kunne fått stilt her i dag. Det Felix han simpelthen sier, det er, han er træt av i dag, at noen der har skadet seg i dag. For det er en konkurrencesport, og alt handler om vinde. Han ønsker dog tre, der to korsbånd, men det er ikke noget, der gjorde. Jeg er bare tall. Jeg er 164. Åh, skulle det ha vært 69? Ja. Ja. Danmark, Skaugum, Stavkroa. Takk for det. Jedi to the world.
throw it all on the line.